Vi har fundet vores ræv. Den er ikke så gammel. Den sidder fast i et net herovre. I en sandkasse. Så det er en valp fra i år. Og den var lidt for modig og sidder nu fast i det her net her. Men til synligheden er der ikke så meget galt med den. Du skal da bare hjælpe, Svarmus. Jo, helt sikkert handsker på. Men den her, den tager vi bare med handsker og saks. Hej musen. Ja. Så fint. Du skal have en hånd. Det kan godt være, det er en lille ræv, men den er stadigvæk en ræv. Så vi prøver at passe rigtig godt på, og så tager vi de her kanylesikre, rigtig store handsker på. Så prøver vi at gå til dyret bagfra og holde dem, og så holder Sara dyret, og så klipper jeg den fri. Så det prøver vi at gøre nu. Den hånd, jeg har tættest på hovedet, har ikke handsker på, så det må Ja, det er godt, mus. Nu har jeg også fået en hånd. Hvis du så peger den der vej, kan du samle den op? Er du klar? Ja. Og væk var den. Sådan. Sådan. Godt arbejde.